Hej alle sammen og velkommen til den her lidt sørgelige video. Den her video handler om noget, der er sket over i Belgien i en fodboldkamp mod Sverige. Det var simpelthen sådan, at lige før kampen startede, der var der noget terror og skydeangreb. Og 2 svenske fodboldfans er simpelthen afgået ved døden. Kampen er simpelthen blevet suspenderet og afsluttet på grund af det uheld. Det er så ikke et uheld, han gjorde det som en vilje. Ham der, manden der, sagde han var medlem af en eller anden islamsk stat. Jeg sender al respekt ud til venner og familie. Og håber, at det bliver godt igen. Jeg synes fandme, det er noget mærkeligt noget. Det er vildt at tænke på, at en terrorangreb kan foregå hele tiden. Det sker jo bare overalt hele tiden. Det er vildt. Men rip, rest in peace til de 2 svenske fodboldfans.